Højdevangen Skole er det rigtige sted for mig, fordi der er plads til alle. Der bliver udtænkt nye idéer hver dag på skolen, så eleverne får det bedste ud af dagen. Vi har et trygt og godt miljø med mulighed for fokus på netop din interesse. Vi har valgt at lave denne reklamefilm for at vise dig, hvorfor HVS er bedre end nogen anden folkeskole. En forskel på HVS i forhold til en anden skole er, at eleverne engagerer sig, fordi undervisningen altid er utrolig spændende og varierende. Vi har allerede fået at renovere noget af skolen, og resten bliver renoveret snart, så hele skolen får et lækkert og moderne design. Er du træt af skolebøger, tunge tasker og grimme bøger, så er Højdevangen Skole stedet, som passer til dig, passer til alle. Hvis man starter på HVS, får man udlevere en iPad til skolebrug og fritid. Elektronik bliver generelt udnyttet i undervisning i diverse fag på HVS. Vi, elever med MacBooks, har også mulighed for at bruge dem funktionelt i undervisningen. Men der er selvfølgelig også mulighed for at arbejde med bøger. Skolens bibliotek har et stort udvalg af fag- og skønlitteratur. På HVS er der et stort socialt liv mellem eleverne og så vidt lærerne. Vi elever er gode til at sørge for, at alle er med. Og hvis man har brug for det, kan man altid snakke med lærerne. I klasserne er vi gode til at arbejde både enkeltvis og gruppevis, hvor vi viser stor respekt for hinandens holdninger og forskelligheder. Og der er altid god plads til at arbejde på gangen. Vi elsker Højdevangen Skole. Jeg elsker HVS. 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 Jeg elsker HVS.